Rejs jer og hør dette hellige evangelium, der skrives af evangelisten Lukas. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Betlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den førstefødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egn var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres hjort. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem: Frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet, I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med ét var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang: Ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Der er noget helt særligt over juledag. På mange måder er det dagen derpå. Nu er det værste ræs og møje og arbejde forhåbentlig vel overstået for de fleste. Vi er mætte, både af mad og af indtryk. Forude venter nogle forhåbentlig afslappende dage, hvor der er tid til at puste lidt ud. Få pulsen ned. Bare lad tiden gå, uden at der er for meget, vi skal nå. En tid til fordybelse, for julefreden har sænket sig. En helt særlig form for fred. Den kommer hvert år på denne tid. Den hviler over land og by, over et hvert hjem og et hvert hjerte. En fred, der sænker sig lige så stille over os og bliver liggende for en stund som en nærmest larmende stilhed. At den kommer måske ikke som en stor overraskelse. Vi ved godt, at den kommer. Det plejer den jo at gøre. Men alligevel er det, som om den altid kommer lige i rette tid. Lige når vi har allermest brug for det. En tiltrængt pause midt i en travl hverdag. En velsignet vintertid i et nærmest helligt helle. Den indfinder sig og skænker os, hvad vi har allermest behov for. Glæde, tryghed og fred. Det er noget, vi som sådan ikke selv er ansvarlige for, men som kommer til os. Den kommer udefra, ovenfra. Fred til mennesker med Guds velbehag, lød det dengang fra himlen over Betlehem. Lovsangen om det lille barn, der bringer så stor en fred. Længe før da lød Herrens ord til profeten Esajas om den fredsfyrste, der skulle komme.
om den fred, han ville bringe med sig. Og nu kom han så, som det barn, der var blevet lovet os. Det barn, vi ventede på, og hvis herredømme er stort, og hvis fred er uden ophør. Den fred er helt anderledes end den, vi mennesker selv kan skabe. Vores fred er altid skrøbelig og sikres som oftest med vold, eller i det mindste med trusler om vold. Som for eksempel den fred, der rådede dengang Jesus selv blev født. Nemlig den romerske fred, Pax Romana hed den. Det var en fred, som blev håndhævet med hård hånd. Kejser Augustus, ham med folketællingen, I ved, han var stolt af, at han, ligesom Alexander den Store før ham, havde sikret de ydre grænser for sit store rige og dermed etableret sin fred. Man kaldte den også ligefrem for Pax Augusta, den augustanske fred. Det var en fred, som kejseren brystede sig af, hvor end han kunne. I store propagandistiske vendinger, blandt andet på et fredsalter, som han lod opføre i Rom, og i sin selvbiografi, som han sørgede for at publicere som indskrifter på adskillige monumenter i de romerske provinser. Kejseren blærede sig med sin fred. En fred, han selv havde vundet, dengang han vandt over Marcus Antonius og Kleopatra tilbage i 31 før Kristus. Og en fred, som han sidenhen fastholdt med sin stærke kejsermagt. Det var midt i denne tid, at Jesus blev født. Midt i denne fredstid, at den sande fred kom til verden i skikkelse af barnet i Betlehem. Den sande fredsfyrste, hvis herredømme så langt overgår enhver kejsers, og hvis fred ikke hviler på jordisk magt, men på himmelsk magt. En sådan fred har ingen set før. Den kommer ikke med voldsomhed, men med ydmyghed. I skikkelse af et ganske lille barn. Født i en ganske lille stald, i en lille by og lagt i en lille krybbe. Et lille uskyldigt barn, der ikke kan andet end bare være til. Så lille et barn, så stor en fred. En i ordets egentligste forstand barnlig fred. Det er egentlig ærgerligt, at ord som barnlig og barnagtig i dag bærer en så negativ klang. Hvis man er barnagtig, så er man ikke rigtig voksen, siges det. Man er umoden og useriøs. Et sådan syn på børn, det møder vi nogle steder i Bibelen. Apostlen Paulus er for eksempel berømt og berygtet for sit, må man nok sige, noget negative syn på børn. Da jeg var barn, talte jeg som et barn, forstod jeg som et barn, tænkte jeg som et barn. Men da jeg blev voksen, aflagde jeg det barnlige. Sådan skriver han i sit første brev til menigheden i Korinth. Det barnlige er for Paulus et billede på den stykkevise menneskelige erkendelse. For endnu ser vi, som han skriver, i et spejl i en gåde. For Paulus gælder det, der er så meget børn ikke forstår endnu. For ham er børn barnagtige, ja, alt for barnagtige. Der er mange positive ting, sådan samlet set ved Paulus' tænkning. Men hans syn på børn er for mig bestemt ikke et af dem. Hans holdning står dog heldigvis ikke alene i Det Nye Testamente. Jesus selv mente noget helt andet. For ham var det en god ting at være barnagtig. At være som et barn. Han siger det jo selv. Den, der ikke modtager Guds rige lige som et lille barn, kommer slet ikke ind i det.
Det er næppe tilfældigt, at den samme barnlige fredsfyrste, der blev givet os dengang i Bethlehem, sidenhen som voksen selv kan tale så positivt om børn. For Jesus er der intet i vejen med at være barnlig. Tværtimod, man skal være som et barn. Skal modtage Guds rige og dermed Guds fred, lige som et lille barn. Det er denne barnlighed, som englene sang om den nat på marken. Om det barn, der blev født os, så vi alle kunne blive børn på ny. Om den fred, der blev givet os, så vi selv kunne lære at holde fred på ny. En fred, der ikke blot varer for en stund, men for evigt. Selv ikke den romerske fred varede ved. Den sluttede i år 180 efter Kristus. En fred, der varer i 200 år, er meget imponerende. En milepæl i verdenshistorien. Men det er dog blot en forbigående, ikke en evig fred. Den sande fred, tilvejebragt af den sande fredsfyrste, er ikke tidsbegrænset, men er uden ophør. Det var det, Esajas dengang profeterede. Og det er lige netop det, som vi får en lille smagsprøve på her ved juletid. For de fleste af os så varer julefreden vel kun julen over. Det er en skam. Ikke blot fordi julen som bekendt varer helt til påske, men også fordi den fred, vi mærker netop i disse dage, virkelig er værd at holde fast i. Den er værd at leve i og leve af. Nu er julefreden ganske vist noget andet end verdensfred. Men sådan behøver det ikke være. Den fred, som englene sang om dengang for længe siden, lød ikke kun dengang. Den lyder også i dag, og i morgen, og i overmorgen, helt til påske og længere end det. Det er en fred, der gælder året rundt og år efter år, og som klinger i al evighed. Det er en fred, der sænker sig og bliver liggende. For det er en fred, der ikke hviler på usikre fredsaftaler eller menneskelige magtspil. Det er en himmelsk fred, der udgår fra Gud, og som skænkes os i skikkelse af Guds egen elskede søn. Det er den gave, vi får her til jul. Den allerbedste gave, pakket ind i ydmyghed, ikke i selvsikkerhed, i himmelmagt, ikke kejsermagt, i kærlighed, ikke i had. Det er et lys, der skinner i mørket, og som mørket ikke kan gribe. Et lille barn, en stor glæde, der skal være for hele folket til alle tider. Derfor er juletiden også en passende tid til eftertænksomhed. Tid til at tænke på og huske på, at der er mange, der ikke er lige så privilegerede som os. Hvad end det er i verdens mange brandpunkter, eller herhjemme. Hvor end der er nød, frygt, ensomhed og sorg. Hvor end der er gråd og ikke glæde. Julefreden er ikke verdens fred. Endnu. Men det kan den blive. For det er den gave, der blev givet dengang for længe siden. En gave, der blev givet én gang for alle, og som alligevel bliver givet igen år efter år. Og en god gave kan aldrig gives for tit. Især ikke, når den gives i kærlighed. Vi har da bare at tage imod den, at åbne den op og dele den med hinanden i kærlighed. For der vil julefreden sænke sig i al evighed. Amen.